Alt vi skal bruge til forsøget er en kasse med låg, et stænkskab, noget sølvpapir, superlim, et objektglas, bæreglas med vand i og en varmeplade. Først så tager du et objektglas og placerer dit fingeraftryk på. Så tager du ud i kanterne af objektglas og placerer det ned i kassen. Derefter så tager du superlimen og drypper 2-3 dråber ned i sølvpapirsbakken. Så tænder du for varmepladen, den skal stå på 200 grader. Derefter så sætter du låg på for at holde den fordampede lim inde i kassen. Efter at have gået 5 minutter, åbner du kassen, så slukker du for varmen, og derefter der tager du dit objektglas op af kassen. Man kan se, at den fordampede lim har sat sig i fingeraftrykket, og dermed kan man sammenligne fingeraftrykket.